Her kommer et program for arme. Der er en cirka 7 øvelser, som vi laver i 1 minut hver, og I skal bruge en lang elastik, sådan her, en rund elastik, enten en god stram en, eller måske 2 oven i hinanden, og så en håndvægt, for eksempel 6 eller 8 kilo. Og første øvelse er et triceps spike. Jeg har en dobbelt elastik, som jeg prøver lidt frem. Det går ud på, at man tager elastikken sådan rundt om hånden, rundt om fingrene, og sætter hånden på skuldrene, fingrene peger ud af, væk fra kroppen. Så tager man den anden hånd og putter fingrene ind, så de peger ind mod maven, og så skal man trække tilbage, og så kunne mærke det i tricepsmusklen, sådan her. Sådan her, og jeg starter uret. Så der er 2, en på højre, og en med venstre. Gerne være lidt jet i, når I sparker bagud, kan man sige, med armen. Den igen. Jeg har så lavet meget frem, kan jeg mærke. Jeg tror lige, jeg tager den ene væk. Sådan. Det går lidt nemmere. Sådan. Så må jeg ellers starte med den anden også på den anden side. Og tager hånden sådan her, lægger på skulderen, fingrene peger væk fra kroppen. Den anden hånds fingre kommer ind, og de peger den anden vej, og så trækker man tilbage. Og vi er i gang. Sekunder igen. Godt. Så skal vi lave en øvelse, hvor vi løfter en vægt ned fra gulvet. Jeg kalder den en Arnold-øvelse. Jeg har en 8'er her. Det kan være, I skal have lidt mindre. Man kommer ned og tager bruger ligesom kraften opad til at komme hele vejen op og lægger den ned igen. Og det er først den ene side og så den anden side. Løft op. Ned igen. Husk at have lige håndled. Og så er det den anden side.
øvelse, muskelmassage. Palmen kalder jeg den, og I svejer fra side til side. Så bevægelsen udgår fra taljen. Så skal vi lave et brysttræk. Der skal I have jeres lange elastik. Der skal helst være ret elastisk, så den skal ikke ligge dobbelt. Og så er ideen, at man trækker hen over brystet og strækker armene sådan her. Og indtil tager hænderne foran, indtil elastikken er løs. Strækker igen. Og det virker ret nemt i starten, men det bliver ret hårdt. Man arbejder rigtig meget med musklerne omme i nakken og skulderbladene. Hvis den bliver for hård, så kan I selvfølgelig løsne lidt. Give lidt mere elastik. Næsten. Der var pigget. Så skal vi lave en workout planke. Står for enden af jeres måtte. Kommer ned sådan her. Går frem med hænderne, til I står i en planke. Og kommer tilbage igen. Ved jeg lige. En glat måtte. Så skal vi lave et skulderløft. Vi har fat i elastikken igen. Der har vi, holder i elastikken, har den rundt om håndledene og holder den sådan her. Så løfter I den ene skulder op og den anden skulder op. Så er det skiftevis. Og I prøver lidt frem med elastikker. Hvilken styrke den skal have. Det er skulderen, der løfter op og tilbage. Og den anden arm, den bliver bare lige frem. Starter over på et tidspunkt. Send den igen. Lige en pause. Og igen. Det var godt. Så er der simpelthen ikke flere øvelser. Så nu kan I gå videre til et andet program, eller til noget udstrækning måske.